Botu, velkommen til Hvidovre. Mange tak. Hvad er det for en klub, du er kommet ud til her? Jamen, det er jo en fantastisk klub. Det er jeg helt sikker på. Det er en klub, som jeg selvfølgelig også kender fra mine unge dage, og var også med til at se nogle af de kampe, der var tilbage i starten af 80'erne, vandt noget mesterskab osv. Så en fantastisk klub med noget fantastisk sammenhold, og en klub med en god fodboldhistorie. Du har jo dels drevet og ejet Roskilde Boldklub, ja. Og du har været forbi Fremad Amager. Det vender vi tilbage til lidt senere. Ja. Hvordan adskiller Hvidovre sig fra de to klubber? Ja, jeg vil sige, at Hvidovre har i forhold til for eksempel FC Roskilde jo en helt anden fodboldhistorie. Så da jeg i sin tid kom til Roskilde for cirka 10 år siden, jamen der startede vi fra scratch af, fordi at man var ikke rigtig kendt for andet end domkirker og noget Roskilde Festival, nogle vikingmuseum og så videre, men inden for fodbolden havde man jo ikke gjort noget, så det er jo nok en meget stor forskel der. Her har vi med en fodboldklub at gøre, som der virkelig har nogle rødder i dansk fodbold. Men du er vel vokset op blandt andet i Frem, ikke sandt? Ja, i hvert fald så kommer jeg oprindeligt fra Valby af, så mine forældre og mine bedsteforældre, de er fra Valby, så der var jeg i hvert fald i mange af de første år, så derfor så noget af det første fodbold, jeg så, det var også i Boldklubben Frem, men også i Hvidovre og i Vandløse og i Brøndshøj, som jo dengang kæmpede, og så havde vi nogle gange noget dobbeltprogram inde i parken, hvor man kunne se noget ben i 103 KV, så jo. Kan du prøve at beskrive, hvad er det for et job, du er i gang med at gøre nu herude? Ja, altså for det første har jeg jo været lidt inde over klubben som lidt konsulent, hvad det hedder, de sidste 8-10 måneder. Jeg er stille og roligt for at finde ud af, hvordan ser tingene ud, hvordan er forretningen, og følge lidt med på det på afstand. Og så har jeg sagt ja til at komme ind som direktør her, for primært at, hvad kan man sige, få det organisatoriske op på samme niveau, fordi lige nu, jamen der ligger vi måske rigtig godt, hvad det hedder, eller det gør vi fantastisk, hvad det hedder, fodboldmæssigt, men hele organisationen skal også ligesom følge med. Så det er nogle af den rolle, jeg får med at komme lidt ind omkring det kommercielle og finde ud af, hvordan vi kan gøre nogle ting. Men i sidste ende, så handler det om dem her, nogle flere hænder til at, hvad det hedder, bære tingene, fordi vi er langt fremme fodboldmæssigt, men der er et stykke vej til at kunne følge med de ting, især hvis man kommer i nærheden af at komme i Superligaen. Så. Ja, fordi det er jo det, vi engang imellem sådan kalder en risiko. Ja, det er jo det, og det er rigtigt. Det er virkelig en risiko, og spørger man mig, nu er jeg jo tæt på sidste år også, sidste sæson, jamen så er organisationen slet ikke klar til det, og det er jo så en af de roller, jeg har her, det er jo også at prøve at se, om vi kommer tættere på, i tilfælde af, at vi skulle være så dygtige til at komme, hvad det hedder, i Superligaen, jamen så skal vi have bygget noget mere organisation op, for at kunne, at det er bæredygtigt. Og det indebærer vel også nogle flere mennesker, som arbejder på hele tid? Ja, det gør det muligvis, altså, men der er også noget, der hedder økonomi, og tingene skal jo også hænge sammen, og tingene skal bygges, hvad det hedder, stille og roligt, men selvfølgelig har vi lidt travlt, når vi ligger der, hvor vi ligger, jamen så skal vi, hvad det hedder, helt klart, om ikke andet, hvad det hedder, meget, meget tættere på, men vi taler jo medarbejdermæssigt, så skal der måske bruges, hvis man kommer i Superligaen, 10, 12, 15, hvad det hedder, fuldtidsmedarbejder, bare for at kunne håndtere det, og så er det selvfølgelig lang vej, hvis man lige pludselig skulle kvalificere sig til Superligaen, hvis man ikke har gjort så nogle af de tanker og gjort nogle af de ting klar til det. Og det indebærer jo også nogle stadion ting. Ja. Altså hvis Hvidovre rykker op, så skal der jo gøres en hel del for, at man kan spille i Hvidovre. Ja, enig. Altså hvis man sådan skal kigge på faciliteterne, jamen så er der nogle store krav til hvis man kommer i Superligaen, eller nogle større krav end det, vi kan leve op til. Vi er jo godkendt til Nordbælge eller første division, som tingene er. Så hvad det hedder, så der skal nogle bedre faciliteter til for at komme derhen. Og det er så også nogle ting, vi prøver at arbejde på, og se, hvordan vi kan få skitseret nogle af de ting igen, hvis vi skulle rykke op. Men dertil at sige, så handler det jo også lidt om, at vi måske også godt kan forbedre os på nogle områder allerede nu. Det behøver ikke at være de helt store ting, men det kan være lidt omkring at kunne få, hvad kan man sige, serviceret de kunder, der er her. Noget bedre. Altså vi har jo x antal kampe, cirka 16-20 kampe om året, og der er cirka 2 timer hver gang, hvor vi, hvad det hedder, servicerer vores kunder. Og så det er nogle af de ting, vi skal prøve at kigge på, om vi kan forbedre, så kø og andre ting, det bliver mindre. Hvad med sponsorsiden? Jamen på sponsorsiden, eller samarbejdspartnersiden, jamen der handler det også om at få bygget noget mere op.
Og hele erhvervsnetværket, jamen det har vi også noget mulighed for at gøre endnu bedre. Og det skal jo ligesom også være fundamentet i klubben. Vi har et fantastisk sponsornetværk med mange sponsorer, men der er også plads til, at der kommer nogle flere ind, og der måske også bliver delt lidt ud på forskellige brancher osv., så man får et fantastisk godt netværk i klubben, som der også kan lave noget forretning imellem sponsorerne. Og det er nogle af de ting, vi skal prøve at arbejde på og se, om vi kan bygge bedre. Og så lad os snakke en lille smule om kampen i Sundby. Ja. Du kender jo en del af spillerne. Ja, det er ikke mange. Så der er kommet lidt flere danskere til, end da jeg var der i de der 8-10 måneder, jeg lige var der på at hjælpe lidt med noget kommercielt. Men jeg kender selvfølgelig Gaxe, kommer ned fra Roskilde-området dernede, og kender mange af dem derude. Og jeg synes jo, det er et spændende hold, de har fået bygget op. Og det er måske også et spørgsmål om tid, hvis man sådan tager fra person til person, jamen så handler det nok lidt om at få samspillet det her hold osv. Så jeg tror på de gode dage, så er det et fantastisk hold, men de har måske også lidt nogle gange at falde lidt sammen, hvad det hedder, indtil de kommer at lære hinanden bedre at kende og få nogle bedre relationer. Så jamen, jeg tror, det bliver en spændende kamp, og forhåbentlig bliver det samme resultat som sidste gang, selvom vi er på udebane den her gang. Hvad var det nu, det blev der? Ja, jeg kan ikke huske, var det 5-1 eller noget? Det var 5-1. 5-1, ja, det var meget godt huske. Ja.